Mr. Gorbachev, tear down this wall. Das tritt nach meiner Kenntnis ist das sofort. Unverzüglich. Berlinmuren faldt 9. november 1989. Jublende folkemængder rev sten for sten muren ned, og i løbet af november måned flyttede mere end 130.000 tidligere østtyske borgere til Vesttyskland. Meget havde gået forud. Tyskland blev efter 2. verdenskrig delt mellem de 4 allierede, USA, Frankrig, Storbritannien og Sovjetunionen. Berlin, der lå i den sovjetiske zone, blev også delt mellem de 4 lande. Sovjetunionen standsede i 1948 al jernbane- og vejtransport til og fra Vestberlin, og borgerne kunne derfor ikke få fødevarer eller brændstof. De allierede skabte en luftbro og fløj fly ind hver 3. minut med forsyninger til borgerne i Vestberlin. Tempelhof var amerikanernes foretrukne lufthavn under blokaden. Der landede mere end 1000 fly i døgnet for at kunne forsyne alle borgere. Efter noget tid var det dog ikke kun de vigtigste forsyninger, som blev leveret. En amerikansk pilot kom på at smide små faldskærme med slik til børn, der fulgte flyets landinger. Og de amerikanske skolebørn hjalp med at pakke slikposer, som skulle sendes afsted med rosinbomberne. Lederen af det østtyske kommunistparti, Walter Ulbricht, underskriver ordren om at rejse en barrikade mellem Øst- og Vestberlin. Det østtyske politbureaus sikkerhedschef Erich Honecker beordrer politi og militær til at rejse et pigtrådshegn mellem de 2 bydele. Det første beton lægges til det, der senere vil blive kendt som Berlinmuren. Familier og venner blev splittet, da muren blev etableret. I starten var det kun et pigtrådshegn, som man kunne vinke til hinanden. Senere var det en høj mur og afstande på 300 meter. I dag bevæger vi os frit mellem øst og vest. Grænsevagten Hans Schumann hoppede over pigtråden og efterlod sin familie i øst til fordel for et liv i vest. Amerikanske præsidenter støttede borgerne i Berlin. I take pride in the word Ich bin ein Berliner. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Das tritt nach meiner Kenntnis ist das sofort. Unverzüglich. Muren var faldet, og 2 år senere, i 1991, gik Sovjetunionen i opløsning. Den kolde krig var slut.